Hvad så, Clean Out Loud? Det er Camp Hokus Krokus her. Vi tager Puk Elgårds magiske koncept tilbage fra nullerne til Roskilde Festival, hvor vi spreder glæde, planter, rullegræs og grønne øl til de camps, som ender med at vinde i vores fantastiske lodtrækning. Vi kommer til at levere en makeover til de camps, som vi udvælger i forhold til dem, der har sendt den bedste ansøgning på vores telefonnummer. Og så rykker campen ellers ud. Og udover det, så har vi jo selvfølgelig nogle planteansvarlige, som vi lige klipper over til her. Hej, Rasmus her. Jeg er personligt ansvarlig for de grønne planter. Håbets farve. Jeg ser frem til Roskilde 2025. Hej, Nikolaj her. Jeg er ansvarlig for forskelligheden af planter. Så vi skal både have de høje, og de lave, og de farverige. Glæder mig til at se jer på Roskilde 2025. Der var flyeren, der bliver delt ud på hele Roskilde. Tak for jeres tid fra Hokus Krokus.